Tror du på, at du kan gøre lige præcis, hvad du sætter dig for, uden begrænsninger? Hvis ikke du gør det, så synes jeg, du skulle overveje og begynde at tro på det. For jeg tror, at det er en af de afgørende faktorer for dem, som rent faktisk opnår alle de ting, som de gerne vil. Og dem, som ikke gør. Det er dem, som opnår det. De tror på, at de kan opnå det. Der er en masse forskning, der viser, at hvorvidt du tror, at noget er muligt eller ej, er enormt afgørende for, om du lykkes med det eller ej. Eller om du overhovedet opsøger det i første omgang. Det er klart, hvis du ikke tror, at noget er muligt, så vil du ikke gå 100% efter det. Hvis jeg ikke troede, det var muligt, at jeg faktisk skulle skabe en succesfuld virksomhed, så vil jeg hele tiden gå herinde og have sådan en plan B i baghovedet. Sådan en udvej, kan man sige. Fordi jeg i virkeligheden er i tvivl om, hvorvidt det kan lade sig gøre det her. Men jeg tror 100% på, at jeg kan gøre lige præcis, hvad jeg sætter mig for. Lige præcis, hvad jeg sætter mig for. Det kan jeg ikke understrege nok. Det er uden begrænsninger, vi snakker om. Jeg kunne blive præsident i USA, hvis jeg ville det. Det tror jeg på. Og det kan godt være, at du sidder derude og tænker, ah, du er da vist nok lidt høj i hatten nu. Og det kan godt være, men der er ingen af os, der ved det med 100% sikkerhed. Og det vil sige, at det er noget, vi tror. Du tror ikke, at jeg kan blive præsident i USA. Jeg tror godt, jeg kan. Der er ingen af os, der ved det med 100% sikkerhed. Og det vil sige, hvad vi tror på, det er noget, vi selv vælger. Du selv vælger fuldstændig, hvad du vil tro på, når du ikke ved, om det er det ene eller det andet, der er det rigtige. Og så er man jo nødt til at spørge sig selv, hvad er smartest at tro på så? Fordi hvis det er noget, du helt selv vælger, så kan du lige så godt vælge det, som er smartest for dig at tro på. Er det smart for mig at tro på, at jeg kan gøre lige præcis, hvad jeg sætter mig for? Det er det, fordi at hvis jeg tror på det, så vil jeg også forfølge de ting helhjertet. Så hvis jeg sætter mig for noget, hvis jeg satte mig for at blive præsident i USA, så vil jeg forfølge det helhjertet. Og så kan det godt være, at jeg måske i sidste ende ikke blev præsident i USA, men jeg var nok blevet noget mere så, end hvis jeg slet ikke var gået efter det i første omgang, fordi jeg ikke troede på, at jeg kunne ende der. Så kunne det være, at jeg var blevet, jeg ved ikke, guvernør, eller altså, det er måske også et dårligt eksempel, for jeg vil ikke være præsident i USA. Men hvis vi nu tager iværksættereksemplet så. Det, at jeg tror på, at jeg kan sagtens lave en verdensomspændende succes virksomhed. Det gør, at jeg går efter det hver dag. 100%. Og hvis jeg ikke troede på det, så ville jeg ikke gå efter det 100%. Så ville jeg have den her backup plan. Og selvom jeg så ikke lykkes med det i sidste ende, hvis nu at det ikke er rigtigt, det jeg tror på, så vil jeg stadigvæk være nået længere, end hvis jeg ikke troede på det. Og derfor så kan du lige så godt tro på, at du kan gøre lige præcis, hvad du sætter dig for, uden begrænsninger. En anden ting omkring det er, at hvis du virkelig tror på, at du kan gøre hvad som helst, uden begrænsninger, at du kan ændre verden, at du kan samle mennesker, at du kan fjerne hungersnød, at du kan befolke Mars, som Elon Musk han gerne vil, at du kan redde planeten, du kan ende krig. Hvis du kan gøre alt, hvad du sætter dig for uden begrænsning, så bliver det lige pludselig noget helt andet at beslutte sig for, hvad man vil bruge sin tid på. Fordi hvis du kan gøre alting uden begrænsning, gør alle de ting, jeg lige nævnte, så giver det jo nul mening at for eksempel sidde og bruge sin tid på TV. Fordi så berøver du verden fra alle de ting, du kunne udrette i verden, i stedet for at sidde og se TV. Så lige pludselig så bliver det et sådan spirituelt spørgsmål nærmest, hvad du skal bruge din tid på. Hvis du kunne udrette hvad som helst. Og derfor så opfordrer jeg alle, som gerne vil et eller andet,
til virkelig at indarbejde det her, den her overbevisning i sig selv. Fordi det gør bare, at du kommer til at gå efter det. Uanset om det er rigtigt eller ej, så kommer du til at rykke dig mere, opnå mere, og du kommer til at ændre mere i verden, end hvis du ikke tror på, at du kan lige præcis, hvad du sætter dig for, uden begrænsninger. Kan du have en god aften?